YouTube. Som I kan se, eller jeg ved ikke om I kan, men så står jeg i tog på vej til København. Fordi jeg skal til X-Factor i morgen. Og det bliver bare så spændende. Så ja. Og jeg glemte at filme i morges og sådan noget, men det hele det er vist fint nu. Så jeg er på vej til Copenhagen. Og det bliver så skønt. Og det gør det med. Så skal vi lige skal se, hvad jeg også har kommet i dag. Jeg har taget sådan en rigtig flot gantøj. Og jeg lige bukser og uden sko fra Asos, ikke? Så det er bare så fint, men det er det bare. Så filmer jeg, når jeg kommer til det lidt på Storebæltsbroen. Når jeg kommer til København. Så vi ses lige om lidt igen, tror jeg. Nu er jeg så i Odense, hvor toget har valgt at stoppe. Fordi der er en teknisk fejl. Det er bare... Ja, det er bare fedt, ikke? Så jeg vender tilbage, når det er, at jeg er i København. Eller jeg er i København. Nu er jeg så lige endelig ankommet til København. Og jeg var så fedt. Og der er bare ingen mennesker, der kigger underligt på mig, fordi at jeg har det godt på, og jeg ligger med hunden, så det var rigtig dejligt. Og nu så skal jeg lige, jeg lige ud over for en cigaret. Det har fucking ikke gjort i lang tid, i fucking 3 timer næsten. Det er faktisk over 3 timer, og det er fucking dejligt at være i København, og for satan, jeg elsker det. Så går jeg her på Nørrebro, og snart hen ved mit hotelværelse. Og der er lidt vej nu. Ja, der er lidt vej nu, men altså, det er fucking hyggeligt her. Der er bare mange biler, og jeg er bare mig selv. Det er så dejligt. Hej. Nu er jeg så ankommet til mit hotel. Ja, jeg skulle lige væske lidt til, fordi der er en, der ligger og sover, og jeg fucking sveder. Ja, det er så fint. Jeg skal sove i seng 4. Ja, det er bare så hyggeligt. Vil I lige se mit værelse? Det er ikke fordi det er luksus det her, men jeg skal jo bare sove her, og ja, bare være her. Sådan lidt, ikke? Så det er jo bare det, og det er jo egentlig mega fint værelse. Jeg har heller ikke brug for mere. Vel? Det har jeg bare ikke. Og det er fint, og ja, og jeg skal lidt ud i de københavnske gader, når der ikke er for mere strøm på min telefon, og det er fucking dejligt. Så vi ses senere. Og det gør vi, og folk det er så dårligt det her nu. Nej, det gør det ikke. Velkommen tilbage. Nu har jeg siddet lidt på min værelse, så jeg er blevet af at få strøm på min telefon, og nu skal jeg så sådan noget. Nu skal jeg til Rundetårnet. Ja, men først skal jeg lige hen til Frederiksberg og tage en vinkeltur. Og det er fucking nice. Jeg elsker bare København. Så jeg er kommet til Rundetårnet, som man kan høre. Det larmer fucking meget, ikke? Men altså... Og der er så fucking hårdt at gå op af. Det her ryller, man kan bare holde til det. Og det er fucking sindssygt der. Jeg er snart over. Jeg filmer herovre. Jeg skal ud og spise i aften med mig selv. Det bliver hyggeligt. Halløj og velkommen.
tilbage igen. Jeg er lige kommet tilbage på mit hotelværelse. Og jeg sidder lige og overvejer, om jeg skal have pizza, eller om jeg skal have McDonald's. Jeg burde lave sådan en Insta-story om, hvad jeg skal have. Det burde jeg virkelig. Men ja, det er ligegyldigt nu. Den her dag, den har bare været fucking fantastisk. Jeg har bare oplevet så meget på så kort tid. Og i morgen bliver bare en endnu mere fantastisk dag, end den her dag i dag. Fordi i morgen skal jeg til X-Factor. Jeg laver sådan en dag-story, sådan en dag-insta-video, sådan du ved. I dag lægger den her op i aften. Så skriver jeg min tur til København, hashtag dag 1, og så i morgen hashtag dag 2, og så hashtag dag 3 på onsdag, når jeg tager hjem. Så ja, jeg håber, at I vil se med, hvad der er. For det vil jeg i hvert fald blive mega glad for. Nu er der sådan en Insta-story om, hvad jeg skal have at spise, og så skal folk lige gå ind og gå ind og stemme på, hvad de synes. Så jeg vender tilbage, når jeg har taget en beslutning. Ja, jeg er ked af, at jeg ikke fik filmet over i København, at jeg sagde tak, fordi I så med. Men ja, tak, fordi I så med. Og nu tænker jeg, hvorfor har jeg ikke nogen øjenbryn? Det har jeg ikke, fordi at jeg ligesom valgte at barbere dem af, fordi jeg ved ikke lige hvorfor. Men ja, jeg ligger altså bare her. Jeg er faktisk syg. Men ja, tak fordi I gad at se med. Eller, tak fordi I gad at se med på min første tur til København. Eller første dag, eller hvad man nu siger. Så kan I have det rigtig godt, og husk at følge mig på Insta. Og abonner på min YouTube-kanal, og like min video, og gør alt det, der nu skal gøres, ikke?